den er ikke kørt ned nu. Tager du lige med her? Teamwork. Fuck, det var blødt, mand. Reglen er, Rasmus, en dum kommentar, en et træl over det, så han har været en skulderlarmer. Aldrig nogensinde. Ja, der er lyd på det kan. Ja. Nej. Det er det da. Nej. Nej. Ja, meget bedre lyd ovenpå. Det er lige tager håndsving. Han er gal, mand. Det nåede vi ikke. Det var nok. Der var syg hoved, den fisk, der er du. Der var noget galt med den. Stopper I, mand. Det er nederen, jeg ikke kan filme alle dem, jeg fanger her, fordi jeg har kamera på hovedet. Det er min gæde, det der, men. Det er lige der, vi har været, mand. Ja, for det, den er vokset, der. Bare lige helt over vand,
wobbly wobble, if you know what I mean. Ej, den bliver det enden der. Den tager lige med hænder, Mik. En fin lille. Den er ude fra fjord, jeg prøver at se, hvor lys den er. Den er ude fra fjord. Den er det. Sorry. Jeg har rørt den bare lige lidt med en knæ, den der resten. Det er ikke ret meget. Det er sådan en, man kunne klikke i båser. Men det var lige præcis der, vi har været. Ja. Det er fandme sjovt. De er bare ikke en skid reje for motoren, jeg ikke har fået. Men det kan også være, de vågner, fordi det giver det der sus, der i vand for dem. Og hvad de bliver sådan helt op til... Ja, den er der mærkelig, ikke? Det er dem, du kan skifte pæle på, det der, ikke? En gator. Så. Ja. Der er der er fisk. Det går da en god ind. Den følger med. Bare en lille en. Må jeg få en handske? Gerne til venstre hånd. Jeg tror, det var fedt. Du ligger det her. Nej. Det er den forkerte hånd, det her. Jeg får bare lige overvære dig. Du bare lige drikke cola, ja, det er sgu lige meget. Jeg tror, den bliver der. Den slapper helt af. Hva? Så er vi bare ved at blive af. Ja, du må holde stanger. Jamen det gør de nemlig, det er bare sådan en stor. Ja, den her kampspor, hva'? Ja, jeg forklarer dig godt. Fedt nok. Kender det, når man kaster, og så man tænker, det er her, den er. Jeg nåede lige at føle. Nå, kæft, det var den. Du var nødt ikke inde endnu, så jeg tager min tur, da jeg så den på stykker. Skal du have en lille en, din arbejde? Nej, det er sgu ikke. Den kaster overhovedet. Fuck den. Åh, der er PR! For satan! Der er PR! Den tager du lige selv, Rasmus. Ja, du må gerne.
Nej, det gør jeg heller ikke. Rasmus, for helvede. Ja, men den svømmer imellem alting. Hold. Jeg løfter den. Jeg slår en salto i. Nå, der er anden, mand. For min handske. Ja. Åh, shit. Jeg skal lige have ting op. Jeg har en fisk i vand. For fanden, Mikael. Nå. Jeg bliver lige nødt til at... Den er nogle ting, der ikke gælder dig. Det er det vand. Fuck. Fuck. Jeg fangede mig selv med krogen. Det gør jeg faktisk ret meget. Ja, jeg har også. Dobbelt hug. Nej. Er det jeg selv? Den skulle vist have haft en tur. Jeg blev våd, mand. Det er det, jeg har du skudt. Det er jo en billedfisk, den der. Hva? Det skal holde dem der. Ja. Det er en billedfisk. Ikke holder. Den der, den bliver nødt til at holde på. Jo, men den er fandme stor. Har du ikke med net? Der vil jeg pleje at sidde over net. Det er sådan der, fordi det hele vægten trykker ned, og det skal. Hvad fanden du kan gøre det der? Nej, tror jeg heller ikke. Det er ved fisken. Ja. Skældegreb. Skældegreb. Rasmus. Et hund der. Har du ved net, eller ikke? Ja, ja. Tak. Jeg kan ikke tage den. Jeg prøver at have ved net. Det er ikke noget nemt. Vi fik her. Noget for sent. Man har lige en bid med os, eller hvad fanden er. Okay, jeg har da ikke noget ude nu. Det var fandme OL i min også lige for mig der. Den tog træk i lige lidt. Så meget. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Hvad var det? Hvad det er jeg for fanden, din ged det her. Det er bremst for helvede. Er du snart Nej. Du skal jo det modsatte vej for fanden. Michael, kan du give mig en hand? Så tager jeg den selv. Vi kan have to i net. Kan du tage den med gedgrip? Det er en fin en, den her. Ja, det er sat mig også. Jeg ved ikke, hvor stor den er. Okay. Skal vi have to i net? Det var lige flot. Nøj, den er fin, den der også. Ja, den er fandme større. Ned med den, Mikael. Ned med den. Du skal den foran. Ja, det kunne jeg ikke, man. Så... Okay, jeg tror med. Åh, kæft, det er stor, man. Skal vi ind til land, eller hvad? Jeg har billeder. Hey, den svømmer op, man. Ja, det er min bog. Åh, den vil hoppe ud. Det er en tier. Det er næsten en tier, det her. Er det ikke? En syver, mand. Rasmus, vi skal have... Jeg holder den ind, kom med. Du får holde dig stange, mand. Fuck, den er grande, den der, mand. Den er stor. Hvad fanden skal vi gøre ved det der? Luk
Den ene ud. Giv mig en handske. Hvad hånd er handsken? Højre. Prøv at se min bund. Ja tak mand, det er noget. Ja, den er fri. Hvordan er? Okay. Den er fandme hisse i den der. Ja, du er sindssyg, mand. Ej, hvis din er så billedet med en begge to. Det bliver vi nødt til. Rasmus, du skal holde den. Nej, jeg skal. Jo. Jeg lige. Det hedder det ikke. Jeg lige. Nej, det skal du. Jeg vil gerne have billedet. Ja. Prøv at kan tage den. Luk den ene ind. Ja. Nej, vi kan holde bare begge to om. Så skal jeg tage en Jeg skal have den store der, mand. Ja. Kan du finde, jeg har en handske mere. Kan du finde en til venstre hånd? Kan du finde en til venstre hånd? Den her, den kunne godt finde på at tage mine fingre kun, ikke? Jeg tager en billede. Der er den. Oh, det er mega nemt at tage den ene, og den anden, den er ved siden af, mand, og bider. Nettet samtidig. Jeg skal have vejet den her. Jeg skal bare sætte den anden ud igen. Ja, prøv at prøve. Ja. Jeg går lige væk, så væk. Er den helt nok? Ja, den er fint. Ja, det gør den så mere godt. Sådan, mand. Rasmus, han når slet ikke med at få mig op i døren. Kast igen, Rasmus. Kast igen. Sådan. Det var fint, den der. Den så bred ud. Ja.